den her bryllupsatmosfære kan du vente dig andet. Hvedebrødsdagen er overdrevet fornøjelse. Det siger du kun, fordi du har gjort dig så sørgelige erfaringer. Der er du igen. Det er da klart, at du må have gjort dig lidt mere kynisk. Min forrige hvedebrødsdag var ikke så gale i dag. Det var først derhjemme, at det blev som tidligt. Jeg skal nok få dig til at glemme alt det fuldstændig. Det vil ikke lykkes dig, hvis du bliver ved med at køre på den måde. Jeg kan ønske, at jeg kendte dig bedre. Det er rigtig godt, at du ikke gør det. Finde i anførselstegn, så er vist brugt et vist tantrum for hjælpemystik over for manden. Også i anførselstegn. Og hvad så med manden? Må han ikke være mystisk? Absolut ikke. Han skal være gennemsigtig. Det er fordi, du ikke hedder det, min ven. Det er jo ikke sådan, det burde det bare være. Ja, jeg er nu glad, da jeg er normal. Det var da noget mærkeligt noget at være glad for. Er du da ikke det? Jeg er ikke helt sikker på, at jeg er normal. Nej, selvfølgelig er du det. Du er netop så helt rivende menneske. Så lige til. Ja, sådan set. Jeg er ikke særlig interesseret i nære eller ridepiske. Jeg tror nu slet ikke, at du er så kompliceret, som du gerne vil gøre dig til. Jeg er dels ikke kompliceret. Jeg er bare tilbøjelig til at se tingene på en forkert side. Hvad for nogle ting? Moral og grundsætninger. Hvad man skal gøre, og hvad man ikke skal gøre. Mine Gud, hvor er du min riven? Men nu er det ikke, at det sad. Ja. Vil du købe mig først? Værsgo. Jeg skal lige have en kjole over hovedet, så er jeg færdig. Jeg er klar om 10 minutter. Jeg skal nok tage på at få et par cocktails herude. Glimrende. Skynd dig så.